Kære kolleger, velkommen til forlaget Kludermor. I dag vil jeg vise jer, hvordan Kludermors årsabonnement fungerer for jer abonnenter ude på skolerne. Men vi starter faktisk et helt andet sted. Så kom lige med, så skal jeg vise jer, hvordan man logger ind og downloader. Vi starter med at gå ind på hjemmesiden på www.forlagetkludermor.com. Når I er kommet ind på hjemmesiden, kan I vælge at logge ind oppe i øverste højre hjørne her. Men I kan også vælge at gå direkte til årsabonnementet og logge ind her. Da I allerede er medlem, skal I trykke på den tekst, der hedder login. Derefter går I ned og trykker login med e-mail. Her bliver I bedt om at taste en e-mail og en adgangskode ind. Din skole har et fælles login, som består af den skolemail, I har valgt at bruge, og en kode, I selv har valgt på skolen. Hvis du ikke kender disse, så spørg den kontaktperson, der har oprettet Kludermors årsabonnement på din skole. Og det er altså et fælles skolelogin. Her kan du se, hvordan siden ser ud, når du er inde på Kludermors årsabonnement. Der er mange muligheder, men vi starter med at trykke på den grønne knap, som føres direkte til læseslangen. Her kan I se, at læseslangen består af 30 trin, fra rim og remser til de 120 ord og flydende refleksiv læsning. Du finder det trin, som passer til netop dine elever, og trykker på det. Derefter bliver du ledt videre til de materialer, der passer til det valgte trin. Ved at trykke på materialerne kan du se nærmere på dem, og derefter kan du vælge, om du ønsker at downloade ved at trykke på pilen i øverste højre hjørne. Du kan vende tilbage til læseslangen så mange gange du vil, og vælge materialer fra de forskellige trin. Her er det bogstavhjul fra konsonanterne. Du downloader, trykker gem og vender tilbage til læseslangen. Men lad os gå tilbage til årsabonnementets første side. Her finder du menuen, hvor alle forlaget Kludermors materialer er opdelt i fagområder. Det kan fx være sprog og førskole, Ib og Pi-serien, basismatematik eller årstidens materialer. Med årsabonnementet får du også adgang til Kludermors læseplaner for både børnehaveklassen og 1. klasse. Læseplanerne gør det lettere for dig at finde de helt rigtige materialer til dine elever, der hver måned har et fast læsetema, som har udgangspunkt i læseslangen. Temaerne følger den naturlige progression fra de første sproglige aktiviteter og frem mod sikker læsning. Læseplanerne er ikke tænkt som en fastlåst plan, hvor alle børn skal være det samme sted på samme tid. For sådan fungerer læseudviklingen jo ikke. De er mere en rød tråd, der bygger på mange års erfaring med begynderlæsning, og på samtaler med børnehaveklasseledere om, hvor eleverne typisk befinder sig på forskellige tidspunkter af året. Til hver måned får du et samlet overblik over relevante papirmapper, lamineringsmaterialer, spil og bøger, som passer til månedens læsetema. På denne måde så bliver det nemmere at vælge materialer, der matcher elevernes forskellige niveauer og behov. Lad os vende tilbage til årsabonnementets menu. Her finder du også hjælp til at organisere dine stationskasser og finde de materialer, der passer til arbejdet med de forskellige læringsstationer. Under hver station får du et samlet overblik over papirmapper, spil, bøger og lamineringsmaterialer, som passer til netop denne type arbejde. Materialerne er også opdelt efter niveau, så du nemt kan vælge aktiviteter, der passer til dine elevers forskellige behov. På den måde så bliver det lettere at skabe varierede og differentierede stationskasser, hvor eleverne kan arbejde med de færdigheder, der er relevante for netop deres læsetrin.